I dag skal vi lave en lille øvelse, der hedder Nogen ser nogen, der tager noget, som er en videreførelse fra Nogen ser noget og den øvelse Nogen, der tager noget. I kan se øvelsen på jeres mobiltelefon, den er på undervisningsmateriale. I den øvelse, der skal vi optage en lille scene, som går ud på, at Mathilde sidder her og læser i en bog, og Malvin er her, kommer ind ad døren, og Malvin vil gerne stjæle noget fra den her taske, så han sniger sig ud af døren. Mathilde opdager han, deres blikke mødes, de tøver, Malvin lægger genstanden tilbage i tasken, løber ud, og Mathilde kigger efter ham og ryster på hovedet. Det er den lille øvelse, der skal laves i dag. Og til det formål har jeg inviteret Benjamin ind som fotograf. Kommer du ikke her, Benjamin? Skal I ikke bare gå i gang med den øvelse? Jo. God fornøjelse. Tak. Jeg tænker, skal vi ikke starte med et totalbillede, så vi ligesom får et overblik over, hvad der sker på scenen, og en idé om, hvor vi er og hvem der er her? Det synes jeg giver mening også at starte med, så I lige kan få styr på jeres spil, jeres roller og det hele. Så kan vi tage de andre indstillinger bagefter. Så skal vi bare finde ud af, hvor vi skal gøre det fra. Vi filmer i hvert fald på den her side af aksen, ikke? Jo. Den går igennem jer. Ideen er jo i virkeligheden, at man får alle elementerne med, som både døren og tasken og jer to. Du kan både få mere plads ved at gå den her vej, fordi at du vil gerne fokusere på Mathilde, tænker jeg. Hvis vi rykker lidt i den her retning, at du så kan tage mig fra bagfra. Mm. Og så også få Mathilde med, fordi hun ligesom er hovedfokuset. Du får ikke døren med. Det er rigtigt. Kan du få døren med derfra? Jamen, det er så det element, jeg taber ved at gøre det heroverfra. Ja. Men så er det jo det, vi ser døren i fra Mathildes perspektiv. Ja. Ja, det siger vi. Det er totalt billede. Så lad os tage den nu. Lad os gøre det. I er styr på jeres jeg går ud. Positioner. Du kører bare. Smukt. Fungerer det? Det synes jeg. Man fik i hvert fald et overblik over scenen. Det jeg tænker er, at vi skal have et nærbillede på jer to, så vi kan se jeres reaktioner. Jeg tænker eventuelt, det kan give mening at starte med dig. Hvor skal det så være fra, hvis jeg står her? Prøv lige at læse manuskript. Hvad står der i starten? Vi ser en person, der sidder og læser. Det er faktisk det billede, du skal lave. Og så skal I bare spille hele scenen igen i det billede. Ja. Og det er meget vigtigt, at man også læser manuskriptet. Og så prøv at oversætte det til et visuelt sprog til publikum. Der står jo, det er en pige, der læser en bog. Så vi skal have Mathilde i hvert fald, hendes ansigt og bogen med. Ja. Er det vigtigste, tænker jeg. Det giver god mening at tage det et sted her omkring. Herfra bestemt. Og hun sidder så i højre side og har blikretningen til venstre, som vi også havde i totalskuddet. Ja. Så passer det. Det er vel noget i den her stil. Det er rigtigt, ja. Men så tager vi vel hele scenen igen? Jo, fordi at der er også en masse gode reaktioner der. Lige meget, hvor meget vi bruger af det senere hen. Lige præcis. Det er super vigtigt. Når vi alligevel tager det billede, så kan vi lige så godt tage hele gennemspilningen med. Kamera kører. Og værsgo. Og tak. Det gik som smurt. Ja, det er rigtig dejligt. Så er det jo bare det næste billede. Så tænker jeg, at jeg eventuelt lige kan ændre optik. Så det synes jeg også på. Det er en rigtig god idé. Det skal i hvert fald være en tydelig forskel på før. Det er meget tættere. Ellers kunne vi lige så godt bare have tættere. Det er her og her. Nu kommer jeg med et dumt spørgsmål. Hvor kigger Mathilde hen? Altså, når hun kigger i bogen, så kigger hun jo i bogen. Men når hun kigger på Malvin på 20? Så kigger jeg både op i Malvins øjenhøjde, men også ned til tasken. Så måske skal vi have kameraet lidt op i virkeligheden. Jeg synes, Mathilde har en rigtig god pointe der. Mm. Fordi det vigtige er jo ikke det øjeblik, hvor hun kigger på tasken. Det vigtige er jo, hvor de to får øjenkontakt. Ja. Der vil vi gerne være i vinkel. Det er et normalt perspektiv, du leder efter, ikke? Nej, det er fordi hun kigger jo op rundt Malvin. Ja. Ja, okay. Og det betyder, der går en linje fra hendes blik op mod Malvin. Og alt afhængig hvor du er hen, så skal du faktisk være i din linje. Mm. Hvis du er tættere på, så vil den være længere ned. Hvis du er længere væk, så vil den være højere op. Ja. Så det er faktisk din linje, der går imellem de to øjne. På den linje skal kameraet være. Du kan prøve at kigge op på mig nu. Ja, sådan lige der, ja. Det tænker jeg godt. Sådan, så der også lige er lidt plads. Og tak. Det, jeg synes var rigtig godt, er også i skuespil, at de her i de der nærbilleder giver jer god tid. Hvad er det næste billede, Benjamin? Så kører vi virkelig bare det samme på Melvin, som vi lige har gjort på Mathilde, tænker jeg. Bare spejlvendt. Hvis nu Mathilde har været i højre side af billedet, hvor skal Malvin være i billedet? Jamen, så må Malvin jo næsten være i venstre side af billedet, og det betyder så også, at de kigger på hinanden. Så starter vi vel med det større billede. Du bevæger dig jo selvfølgelig mere end Mathilde.
Finde der, hvor det bedst giver mening. I det her tilfælde, hvor der er sådan nogle bevægelse, der er det en rigtig god idé at finde slutningen. Yeah. Yeah. Simpelthen ikke tænke så meget på starten. Starten gør, hvad den gør, men finde det rigtige slutningsbillede, hvor han står der. Mm. Jeg vil stille Malvin her. Find mit billede der, hvor han står der, og så er det bare den størrelse, det nu er, når han kommer ind ad døren. Mm. Der, Benjamin, der tror jeg, at du skal være mere i blikretningen, for yeah. deres akse går jo der, ikke? Og jeg synes, det er fuldstændig rigtigt, Benjamin, hvad du gør, at du får tasten med. Ligesom det var vigtigt med Mathilda, at man ser bogen, fordi der står i manuskriptet, der er en person, der læser i en bog, så skal vi selvfølgelig se bogen. Så skal vi her se, at det er en tyv, der stjæler noget fra en taske, så skal vi selvfølgelig se tasken i det større skud. Ikke? Så det er rigtig fint. Du er i venstre side, ja. Kigger mod højre. Super. Og jeg er nogenlunde på vinkel. Ja. Og lad os bare tage den hen igen, ja. Fordi der får vi også en god bevægelse, at jeg kommer ind ad døren. Ja. Fuld gennemspilning. Jamen, det gik da meget godt. Det er så godt. Så skal vi bare have nærbilledet. Ja. Nu er vi bare meget langt væk fra aksen. Så sætter jeg mig bare her. Ja. Så er aksen der stadig. Det er en rigtig, rigtig god pointe, at hvis man ikke kom tæt nok med kameraet på aksen, på grund af et eller andet, fysisk eller et eller andet, så kan man også rykke skuespillerne tættere på aksen. Så enten kan man rykke kameraet eller skuespillere. Jeg synes, det er en god pointe, du har der. Jeg gør næsten i frisk perspektiv, ja. Virkelig, fordi du skal kigge ned på Mathilda. Han er i venstre side af han. I det her billede, der er Malvin altså i venstre side af billedet og kigger mod højre, hvor i Mathildas nærbillede var hun i højre side af billedet og kigger mod venstre. Mm-hmm. Og så når vi klipper den sammen, så ser det ud, som om de kigger mod hinanden. Passer det nu? Jeg synes, det ser godt ud. Så lad os gøre det. Nu har vi jo inviteret de fem skud, men vi kunne lige så godt tage pick-up af, når tyven tager noget op af tasken, så vi ligesom får et... Det tænker jeg nemlig også. Det er med, at op. Ja. Og hvem skal se det? Det er jo Mathilda, det er jo mig, der ser, han tager det op. Det er Mathilda. Og det er, hvorfor er det Mathilda, fra Mathildas perspektiv, vi skal se det? Fordi vi skal understrege, at det er hende, der er hovedkarakteren. Lige det hende selv. Vi skal opleve scenen igennem hende, så er det selvfølgelig hende, der ser det her taget, ikke? Jamen er det så sådan noget her? Jeg tror, vi skal tættere på. Det er super vigtigt, at det er et nærbillede, selvfølgelig. Vi skal jo helt tæt på tasken, så vi kan se, hvad det er, der bliver taget. Altså igen, han står jo og fumler ret meget med den, så jeg ved ikke, om vi skal tage det hele, eller bare der, hvor han lige tager den op. Det kommer an på, hvad vi skal bruge i postproduktion. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge i postproduktion. Og fordi man ikke ved det, så skal man tage alt. Så tager vi bare hele tiden. Og det er super vigtigt, at man ikke begynder i optagelsen at redigere sin film. Det gør man først i klippebordet. Så her samler I faktisk kun råmateriale sammen. Så i virkeligheden skal I tage det fra Malvin, kommer ind og åbner tasken og ruder rundt, tager den op og lægger den tilbage igen og lader tasken og forsvinder igen. Så det er alligevel en længere sekvens, fordi I ikke ved, hvad I skal bruge i postproduktion, så skal I bruge det hele her nu på optagelsen. Så kan vi lige så godt bare tage hele scenen igen. Det kan vi lige så godt. Det er fordi, det er jo hele scenen, kan man sige, der er et råd igennem tasken. Så det synes jeg bare, vi gør. Tak. Jeg synes, det gik rigtig, rigtig godt. Der var mange rigtig gode og spændende pointer inde. Men skal vi ikke lige se, hvad I har lavet? Og den færdige film, den kommer jo så her.